Hej, i dag vil jeg gerne forklare om det overblik, man har i sin administration. Hvis vi trykker ud til højre på administration, får jeg her et overblik over min konto. Oppe i toppen, hvor der står journal for enheder, vil det fremgå, hvis man ændrer navne på trackeren, eller man ajourfører kilometerstanden, aftaler vedrørende mine enheder. Her har jeg alle mine trackere, hvor der står aftalerne på de forskellige. Fakturering og betaling. Her vil det fremgå, hvad der er betalt, ubetalt eller krediteret, og jeg har mulighed for at tilmelde betalingsservice eller gå til betaling. SMS-saldo. Her har jeg mulighed for at tilkøbe sms'er, hvis jeg gerne vil have på sms, alarmer eller andre beskeder. Trackere. Her har jeg et overblik over trackerne, hvor jeg ligesom har kaldt dem, det jeg nu godt vil kalde dem. Type tracker, hvad er det for en model? Hvornår er den oprettet? Hvornår udløber den? Og her har vi så nogle statussymboler. Nøglen, hvis den er rød, så betyder det, at tændingen er fra. Så har vi den næste, det er batteriet. Den er grøn, så den er fuldt opladet. Stikket her betyder, at den er koblet til bilens batteri, og den lader. Her vil det fremgå, hvis den sover, eller den har forbindelse til satellitter. Og her, trackeren den er stoppet. Seneste punkt. Her vil den fortælle dato, hvornår, og det klokkeslæt, hvornår den sidst har sendt sin position. Og hvis jeg trykker her, har jeg mulighed for at hente adresse. Hvis jeg trykker på det her ikon, kommer jeg ud og ser trackeren på kortet. Hvis jeg trykker på uret med den omvendte pil, kan jeg hente historik på trackeren. Og hvis jeg trykker på blyanten, kommer jeg ud til trackerens grundopsætninger. Hvis jeg ruller videre ned, hvis jeg har oprettet nogle enhedsgrupper, så vil de fremgå her. Kontakter, hvem er det, der er kontaktperson på den her konto? Og brugere, hvem er oprettet som brugere? Og hvem har adgang til systemet og blevet tildelt specifikke trackere? Mange tak, fordi I så med. Vi har mange flere videoer, som I gerne må se, og har I nogle spørgsmål, så kontakt os endelig.